Hej og velkommen til Villas Boom Dollartegn. Her har jeg mig, og derovre har vi Alex. Kan du sige, altså Hunter 169A Able. I dag skal vi ud på eventyr på Minecraft. Håber I godt kan lide videoen. Er du klar, Alex? Yes. Følg efter mig. Hvor Her. Okay, hop ned i din båd. Nej. Hey, er du kreativ? Nej. Ja. Vent lige, Alex. Nej, jeg kom til at... I var jeg dumme. I var jeg dumme. Nå, Alex, skal vi køre? Alex, jeg tror, jeg kan se en ø. På dit kort? Nej, jeg har ikke noget kort. Godt, vi kan se en sandø. Kan du se den? Nej, jeg prøver at komme hen til dig. Hvor er du henne? Her. Der. Jeg sejler lige langs kysten her på den her sandø. Ja, jeg kan se... vi skal ikke for tæt. Der er måske lavt vand derhenne. Jeg har tjekket fareområdet. Der er ikke så... Kan vi overnatte her? Man vil sænke faren her. Okay. Solen er snart nede. Jeg tror, vi bliver nødt til at overnatte her. Men vi skal først lige ind her. Kan vi godt overnatte? Jeg har ikke nogen seng. Du? Nej. Du er lidt dumt. Vi har bare et problem. Hvad? Der er ingen træer, så vi kan slet ikke lave nogen ting. Vent, jeg henter lige det i... Ej, det var det, vi glemte. Det mest. Det var det, vi glemte. Ej, nogle sukkerstænger. Jeg henter lige 2 senge. Jeg henter det der bambus. Okay. Sukkerstænger. Hey Alex, skal det her ikke være vores ferie? Også hente en sang til mig. Ja. Okay, hvor er du henne? Ja. Godt, stiller lige 2 senge her. Og... Please cross again. Mode. Good. Eller... Nej. Sådan der. Vent. Jeg har en god idé. Vi lige hurtigt kan gøre. Hey, læg dig lige op i sengen igen, Vilas. Ej, jeg tager sengene. Nej, det gør du. Jeg kan ikke tage mere. Jeg har alt for meget på mig. Hyggeligt, ikke? Så har vi sådan en lille lejrbåd. Og ved du, hvad jeg lige har lavet? Hvad? Jeg har lavet sukker. Fedt. Ilden går snart ud, så den bliver til at slå.
Okay. Hey, hvor er mine ting? Sådan. Put lige noget ild. Put noget ild. Nå. Kom. Oh. Ja, sagtens. Okay. Jeg tror lige, jeg flytter mig et andet sted her. Det er en ret god idé. Wow. Det var heldigt. Jeg ser lige herovre. Jeg lugter noget helt vildt herovre. Jeg ved ikke, om det bare er min skærm, der lægger. Eller så er det derovre noget helt vildt. Og det ser vildt ud i hvert fald. Nej, det er ikke min skærm, der lægger. Hvor er du henne, Vilas? Vent lige. Nå, der. Så er det ikke? Jeg har et svært, der hedder den sorte ridder. Eller det er mega sejt, når jeg går hen på den, ikke? Så står der den sorte ridder, fordi jeg har givet den navnet. Hey, tag lige din seng. Det er ikke min. Og jeg kan ikke have mere på mig. Dårlig irriterende. Nej, må jeg ikke? Ej, jeg vil have dræbt den, fordi jeg har ikke prøvet noget med svær nu. Så prøver jeg at finde nogle monster. Er der ikke et monster? Hey, Alex. Hvad? Jeg prøver lige at finde et slot. Ved du hvad, min sønneø? Vi sejler videre. Det her sted kan alligevel ikke bruges til noget. Hvor er du henne? Ja, jeg dræbte en spejl. Jeg er allerede ude på havet. Jeg er sgu ligeglad. Okay, jeg TP'er mig. Jeg må ikke dø. For jeg piller ved sig. Jeg er ikke sovet i et år. Kom, nu sejler vi væk fra kysten igen. Følger du efter mig? Ja. Godt. Hvad hvis vi nu farer vild fra vores gamle ø? Jeg har fundet diamonds i luften. Og en kæmpe stor rutsjebane. Okay, det er godt. Yes, CKI! Vi kan ikke sådan helt komme forbi, Vilas. Det er ikke særlig godt. CKI. Der kommer en mere ind. Okay. YouTubers, her kommer CKI. Yes. Har du en pickaxe en slags? Ja. Du skal ikke ødelægge den. Jamen, hvordan fanden skal vi så komme forbi? Jeg kender vejen. Kom.
Alex, kom. Vilas, ikke for noget, men jeg har set det her før, Vilas. Jeg har set modden. Jeg ved godt, at du ikke selv har bygget det her. Ej, hvorfor? Det samme med det der andet hus i snedverdenen. Jeg ved godt, at du ikke selv har bygget det. Det er ikke en mod, Alex. Det er snedverdenen? Jo. Nej. Og jeg har bygget det. Du har ikke bygget det her i hvert fald. Jo, det har jeg. Og det her, det er heller ikke en mod. Jeg har set modden, Vilas. Alex. Okay, hvis du har set den mod, så hvordan får man den så? Hvad? Hvordan får man den så? Det er en app, Nej, som jeg har installeret. det skal man ikke. Skal jeg komme og få det præcis samme slås som det her, med at installere den? Du skal ikke have en app, Alex. Jeg kan få præcis den samme mod, som jeg kan komme og få præcis den samme verden som den her. Okay, så siger vi det. Hvis jeg gider. Hvis du gider. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Undskyld. Det skal være lidt for meget op deroppe. Det var noget der. Jeg skal lige se, hvor meget de der guldting gør. Jeg har 2 guldliv. Hvad gør de? Hvorfor sikker I? Hvorfor? Hvad gør guldliv nu, Vilas? Nå, det er bare, jeg ved det ikke. Hey, kan I ikke skrive i kommentarerne, hvis I ved, hvad guldliv gør? Jeg sover i et år. Ej, kan vi ikke tage på eventyr? Kom nu. Adventure. Jeg tager på alene adventure. Nej, jeg tager med dig. Okay, så må du tilgive dig til mig. Jeg skal så langt væk, at jeg aldrig kan finde tilbage. Jeg har ikke sovet i dag. Her hvor jeg er det meget farligt, fordi der er meget lavt vand. Okay, så ser vi det. Jeg sejler videre. Jeg sejler videre. Men er vores video stoppet? Ja. Ja, vi har 1 minut tilbage, Alex. Mange tak, fordi I ville se den her video. Så har vi været på eventyr. En gang vi starter et nyt en om 2 minutter, så starter vi et nyt eventyr, som Alex allerede går i gang med. Tak fordi I ville se med. Hej hej. Og I må meget gerne give det et lille like, hvis I vil. Hej. Ja, hej hej.